Jeg hader. Hvorfor? Du vil ikke spille fanden med mig, mand. Det ved jeg godt. Nå, okay. Skal vi filme først, ikke? Så hader jeg ikke. Velkommen til video, hvor i dag skal... Vi skal vælge gæks. Ja, vi skal ikke have kaffe først. Vi skal... Ja, gæks. Okay. Bedst, skal vi have kaffe først? Ja. Vi skal i gang med en ny dag, vil du helst? Jeg kan ikke huske, hvad nummer det er. 3 eller sådan noget. Det er også pisselig meget, ikke? Gæks, det er fuldstændig lige meget, hvad nummer det er, ikke? Jeg har gæks med i dag, ikke? Gæksspil. Resurrected. Ja. For første gang i 2 år laver vi en video sammen. Og filmet meget på ekstra kanalen. Du synes, du er højere end mig, mand. Du synes, du sidder med ret ryg. Jeg sidder med ret ryg. Hvad er det for noget pisse? Jeg får da dårlig ryg, hvis jeg sidder sådan der. Hvad vil du helst? Drukne i chokoladepudding eller drukne i chokoladeis? Pudding, tror jeg, det er ikke så koldt. Jeg har faktisk selv is. Jeg kan ikke lide pudding. Nå, men det er koldt. Du kommer til at drukne iskoldt væske, det er ikke rart. Så du kommer både til at fryse, og du kommer til at blive en soft dive. Jeg tager chokoladeis. Der kan man bare se. Ja, sådan det jo. Det definerer mennesker, det der. Hvad vil du helst? Have et dyr med kraft, som ikke kan dø, eller aldrig nogensinde få et dyr? Så den har cancer, men den dør, men det kan ikke dø. Så har den det fint. Så har du, men til gengæld er der også en hund, der aldrig kan dø. Eller dyr, der aldrig kan dø. Men den er i smerter. Jeg er ikke sikker, at den er smerter. Det kommer an på, hvor slem kraft er. Hvorfor det er faktisk rigtig nok. Den har jo nej, det er faktisk ikke mere. Du er ikke med i videoen, skal det der, det er det, der er så smørt, ja. Du har helt. Så vil jeg gerne lide. Nej, det skal ikke lide. Hvad vil du helst? Spise din egen lort? Eller altid drikke af regnpytter? Ja, sådan, så skal du... Hvor mange gange skal du spise din egen lort? Jamen, det står ikke. Der står ikke spise. Jeg har spist min lort som barn engang. Så jeg kan bare... Jeg er fritaget der. Ja, jeg har ikke spist min egen lort. Det var ikke det. Jeg var baby, mand. Men ja, vi sagde udgangspunkt i det... Han skriver sådan, altid regnpytter, men kun din lort én gang. Så jeg vil nok bare lige... Jeg vil nok spise min egen ben én gang. Vil du bare det? Godt, ja, jeg tror ikke huske, jeg var baby, mand. Jeg vil spise min lort én gang, for så at ikke skulle drikke af vandpytter altid. Du kan bare gå ud. Nå. Du kan bare have vandpytter i haven. Du laver sådan en fuglebassin. Så går du til det. Så det er mega. Så kommer fuglen skider i det. Så nej, du skal bare med det pigtråd lidt. Du skal jo altid drikke vandpytter. Så laver jeg bare. Eller regnpytter, hvis det er regn. Nå. Jeg spiser min lort. Du drikker dig, og du drikker regnpytter. Igen, definerer mennesker der. Ja, der er mange mennesker, der lever af at drikke regnvand. Der er mange mennesker, der lever og spiser deres lort. Det tror jeg, at tvivl er fra. Jeg skal lige læse spørgsmålet. Nå. Hun klarer med hænderne, så du kommer lige det sted hen, hvor du vil. Altså teleportere og gå ud fra. Ja. Eller kunne flyve og være usynlig. Jeg tror, jeg helst vil kunne teleporte. Flyve og være usynlig, det er jo 2 ting, du kan. Så kan du dobbelt op, så kan du også bare være usynlig uden at flyve. Til gengæld, så jeg kan komme hurtigt frem og tilbage uden. Altså. Men folk kan se dig. Så står der sådan en idiot og klapper af gågæren, så står han lige pludselig i Aarhus og klapper. Jeg kan bare stoppe i en bygning, jo. Gemt et eller andet sted. Jeg kan også bare sige, bum, nu står jeg på Jupiter, ikke? Der er ikke nogen... Dør der sgu noget. Ja. Men så skal ingen gøre, hvis du flyver, så kan det være, at du fryser rigtig meget. Ja. Bare... Er det nok koldt at flyve? Jeg tager teleport. Klap med hænderne og til. Nå, jeg tager det. Du vil gerne være synlig. Det definerer mennesker. Ja. Sundt selv. Nej. Jo. Du har prøvet. Jeg tror, alle har prøvet. Det skal vi ikke snakke om nu. Du ser længere frem mig, men så du ser mere buff. Okay, der kommer en her. Hvad snakker du om? Nu sidder jeg lige langt frem til dig. Jeg sidder bare ret med ryggen. Ja. Så kan du ikke sidde sådan her. Nå, du rykker fremad, så du ser mere bare. Nej, jeg sidder bare med ret ryg. Sådan. Nu sidder vi langt tilbage. Så sidder vi sådan her. Jeg begynder at sidde med ret ryg. Så sidder du med. Hvorfor kan du ikke bare sidde med ret ryg? Fordi jeg er gammel, mand. Gammel og træt og slidt, du. Jeg gider ikke sidde. Hvad vil du helst? Kunne du kysse den samme kvinde hele livet? Eller kysse alle kvinder i hele verden, men kun én gang? Så der er meget herpes der. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Så alle kranerne kommer du også til at kysse. Ja, men jeg har da sådan, hvis man nu... Til at kysse din egen mor også. Hvis man... Og din mormor. Bare den samme kvinde. Jeg holder mig til 10, ikke? Du skal godt mig, jeg sidder der. Du er ikke den samme kvinde hele livet, ikke? Hele livet, ja, ikke? Jeg tror, jeg den tager vi. Ja, det gør vi. Ja. Hvad vil du helst? Dummeri eller klog og fattig? Du er jo dummeri. Jeg er dummeri i forhånd, så jeg holder mig bare til, hvad jeg synes, jeg er. Jeg er bare klog og fattig, ikke? Fordi ja. Jeg er så forhånd. Ja. Nå her, hvad vil du helst? Få citronsaft i dine øjne, eller få lort i munden? Der er meget med B her, ekskrementer, ikke? Folk er vilde med lort. Altså, ja. Det kommer på, hvilken lort det er, fordi der er nogle mennesker, der laver rent lort. Her, der vil jeg nok bare tage noget citronsaft i øjnene. Men så er det ikke et lort? Ej, der vil jeg sgu have lavet citronsaft i øjnene. Jeg tror ikke, det skader øjnene som sådan. Altså, det har ikke så godt af det, men jeg ved ikke, jeg tager ikke øjet væk. Definere mængder. Kan du definere det blinde til? Det ved jeg ikke, men der er så mange mængder, der snakker meget lort. Jeg tager noget i øjet, så. Nå, det kan jeg tage nok også noget i øjet, der. Ja, det er... Ikke lort, men altså citronen. Hvad vil du dø nu, eller aldrig kunne dø? Jeg har sådan en teori om, hvis man lever for evigt, jeg tror, man bliver sindssyg til sidst. Nej, der er altid noget nyt, der kommer altid. Men prøv at forestille dig, hvis du lever for evigt, du skal tænke på for evigt. Det stopper aldrig. Nej. Så hvad vil du gøre, når du har gjort alting?
en trilliard gange. Altså alt hvad der kan gøres. Jeg er utrolig god til alle ting, og jeg vil kunne score alle damer, fordi jeg... Hvad så smager du, når du har gjort alt? Og du har gjort alting. Altså, jamen, så mange gange er du jo træt af det. Lige pludselig så kan mennesker komme til månen, og så er der nye ting, man kan lave. Ikke? Men... Så er fodbold lige pludselig blevet no gravity fodbold, ikke? Hvad så, nu gør alt det? Så siger du, når du er gammel. Ja, så krasser du af i svinget, og så får jeg... Ja, i forhold til evigheden, ikke, så er du kun et splitsekund. Prøv at forestille dig, hvis du vil leve for evigt, så kan du spare op til en Lamborghini ved at lægge. Så lægger du bare 10 kroner til siden om måneden. Prøv at hvis du lever for evigt, så på et tidspunkt så eksisterer jorden jo ikke mere, jo. Jamen, fordi solen dør, er i luften, man dør stadig ikke. Nej, det så hele jorden bliver udslettet, og så er du stadig, så er der stadig. Men, ja, det, så er mennesket, skulle du være i for lang tid. Maja, du skal, prøv at Maja, du ikke med nu. Skal du ikke med i videoen? Men du må godt være der. Så nu det ud. Du er meget sød, ikke? Ja. Du må række fingrene op, og så kan vi sige, når du gerne må. Så du ser Benny mere buffet igen, fordi han sidder med ret ryg. Hvorfor må jeg ikke sidde med ret ryg? Jeg lever fint. Jeg gider ikke dø. Jeg gider ikke dø. Nå, hvad vil du helst? Slå en brud på en date, eller bøvse til en koncert op på scenen? Jeg tror, det er bøvse på en scene, fordi det virker mere cool, sådan ligeglad. Ja, yeah, whatever. Jeg hvis man nu har mødet sin drømmepige, og du udvirker det ved at stå en ordentlig ham, ikke? Hvis også hør med værende bøvse. Så tror jeg, jamen det er det også. Ja, det er der, du siger, jeg har med din drømmepige. Ja, hvis man var under tøflen, ikke? Fingeren, ikke? Finger. Kan få fingeren op derovre, ikke? Nu kommer den rigtig svag. Hvad vil du helst? Spille Minecraft resten af dit liv? Eller have en kæmpe pølse i munden resten af dit liv? Altså, jeg ved godt, hvad du vil vælge, så jeg vælger dig modsatte. Altså, jeg tager Minecraft. Du tager pølsen? Nej, jeg tager Minecraft. Jeg synes, du kan tage pølsen. Det. Ja, Minecraft, så bliver jeg slaver af Minecraft-kanal, ikke? Det vil jeg også gøre, så vil jeg bare spille Minecraft på engelsk og leve fedt af det. Du sagde lige, du ville tage det modsatte, så du... Nej, du vil tage det modsatte, ikke? Du er også en ny pølsesutter, ikke? Det skulle da ikke være, der er pølsesutter. Jeg kan lige vise klip her, du var en tutter pølse. Jamen, lad mig vise jer, hvad der sker. Jeg har ikke suttet på nogen pø... Hvor er det, klip hen? Nå, jeg tager Minecraft, ikke? Okay, så følger jeg. Vil du helst aldrig kunne lave strikvideoer igen? Eller aldrig se gigs igen? Jeg synes, du skal stoppe med strikvideoer, og så offre mig, og så... Hvad synes du, jeg? Eller hvad? Du behøver ikke se mig, når vi spiller farming på Discord. Ikke? Nej, det er faktisk rigtigt. Så vil jeg strikvideoer. Ja, ja. Det gør jeg, så. Sådan. Det var meget. Hvad vil du helst? Fortsætte med Benny's pølser, eller blive konfirmant? Så hvad du helst? Har du selv skrevet ind, eller hvad? Nej. Hvad skal du fortsætte? Hvordan skal jeg fortsætte med Benny's pølser? Nu skal bare... Vil du pølse, eller konfirmant? Vil du så helst være konfirmanten, eller pølsesugler? Konfirmanten lyder mærkeligt, pølsesugler lyder federe. Det giver flere views. Jeg fortsætter bare med pølse, ikke? Hvad? Det store pølse. Hej, jeg er konfirmant. Det lyder ikke så spændende. Hej, jeg er pølsesugler. Det lyder federe. Det lyder federe. Finger. Så det er pølse. Gex er den nye pølsesutter, ikke? Nej. Det der, det er sgu da ikke smuslet. Det er sgu da blæver, mand. Nej, det er sgu da ikke. Det er sgu da blæver, hvis jeg spænder i panden. Næste, ikke? Nå. Spise verdens stærkeste chili, eller vi sparket i kuglerne? Sparket penge. Jeg tager chili. Kuglerne, dem skal jeg bruge sådan noget. Altså, det er også for hårdt sparket med kuglerne. Jamen, du kan også, hvis det er hårdt nok, så bliver du steriliseret, eller? Og han er blevet sparket i kuglerne et par gange, så han er oppe om natten. Nå, det har vi lige sørget for. Nej, Ingo, han kommer hoppende, og så lander hans ene pote, der er så lille her, 28 kilo, i sin lille pote, lige på pillen. Ja, jamen det har jeg også prøvet på gang, hvor de hopper op, så er den der. Benny kussede Nemo ind på mig i går, i morges, mand. Du støvsede min pik lige før. Ja, det skulle sgu en service. Hvad vil du helst? Være gæks eller husom? Lad mig selv. Jeg ville nok være gæks, fordi at, det er en fame hus, man har lige nu, ikke? For voldsomt. Det er for voldsomt. Jeg tror, jeg skal noget af et menneske til at håndtere så meget mere. Ja, jeg vil ikke kunne håndtere det. Nej, det vil jeg ikke. Ja, så vi heller bare bo på landet. Tak til familien og så det kan. Hvad vil du helst? Blive spist af en løve eller blive brændt ihjel? Det går hurtigt at blive brændt. Altså det vil stadig være meget, meget smertefuldt, men det går hurtigere end hvis en tykke langsomt ihjel af en løve. Nej, det er faktisk noget med, når du bliver brændt, så svitser det dine nerver af, så du ikke mærker det så meget. Så jeg vil gerne være brændt. Jeg vil ikke tykkes. Jeg har set, hvordan sådan nogle løver der... Går det? Ja, de leger bare med deres... Ja. Nej, så brændt. Så en lille dreng som dig, så bliver mere smadret. Hvad vil du helst? Drukne dig selv i koreføring, eller drukne din ven i koreføring? Tag vennen. Jeg tager også bare vennen, ikke? Jeg gider ikke dø selv. Dø eller ikke dø? Dø eller dræbe, ikke? Det er som det, de spørger mig. Nå ja. Jeg vil have dræbt. Dø. Jeg er sgu også glad for livet. Vil du helst din Brian eller din Gags? Jeg elsker Brian, ikke? Men jeg tror godt, at vi alle sammen kender svaret. Jeg har ikke asfalt i hovedet. Nu er det mig, så. Det er rigtigt. Så jeg håber ned den her video. Hvis I gjorde, så husk at like, og hvis I gerne vil se mere, så må I også huske at like. Ja. Vi ses. Hop over på min kanal, der er Farmers Advantage på Gen-kanalen. Vi ses. På ekstra kanalen, ikke? Ja. Og vi. Vi ses.
Nej, du skal slet. Nemo? Nemo? Kom ind, Nemo! Kom ind, Nemo! Det her. Ej, Nemo. Nej, Nemo, så hej, pappa. Hej, hej, ikke. Nemo. Nemo, kom her. Ja, dog. Doggy, dog, dog. Du er en lille valg, det ved jeg, hva'? Kom, Nemo, skål. Han er en lille skedehund.